Klokken 02.15 natten til onsdag begik ukendte gerningsmænd et planlagt rambuktyveri mod Ekspert i Nykøbing. Med en gaffeltruk bragede de igennem et stort udstillingsvindue, brugte gaflerne til at løfte sikkerhedsgitteret op og skaffede sig dermed adgang til varerne i udstillingsvinduet. Gerningsmændene slap afsted med op mod 15 bærbare computere, men butikschef Niels Henrik Slente vurderer, at skaderne løber op i flere 100.000 kroner og dermed langt mere, end der er stjålet og ødelagt varer for.